Velkommen til stævneprogram KeyData. Først her lidt om installationen. Jeg har mit USB-drev, mit E-drev her, som jeg installerer fra. Og når jeg klikker installation her, vil den kopiere filerne over på C-drevet til programdrevet, og jeg er klar til at gå i gang. Jeg kan faktisk vise aktive stævner og puljer, der allerede er dannet. Og dem kan jeg selvfølgelig redigere i, bare ved at klikke på stævnet her. Jeg kan vælge at markere eventuelt stævner, slette igen. Jeg kan vise de udskrifter, jeg tidligere har lavet, forskellige pdf-filer, og klikke her og åbne dem, og jeg kan selvfølgelig også slette dem igen. Her er et eksempel på et stævne med 4-mandspuljer. Man kan lave både 4-mands og 5-mandspuljer, 6-mandspuljer. Jeg går tilbage til hovedmenuen, og som I kan se her også kan jeg oprette nyt stævne og oprette en række. Men jeg vil lige vise også, at der er en vejledning, der følger med selvfølgelig, som ligger i PDF-format, så man så kan køre igennem og se lidt om, hvad muligheder der er i programmet. At man for eksempel kan starte med 4 eller 5-mandspuljer, så kan man lave kop umiddelbart efter, eller man kan lave penalepuljer, og eventuelt også igen kop, hvis der er brug på det. Der er en lille kvikvejledning, som lige step by step angiver de 10 trin, der skal til, og de første 5 trin, så kan stævnet starte. Og så kommer det i dybden med mulighederne i programmet længere nede i vejledningen, og der er nogle eksempler på navneliste, og hvordan selve stævnet bliver afviklet, og hvordan man laver kop. Igen også nogle eksempler på, hvordan det ser ud, og hvordan man afvikler stævnet. Endelig er der nogle eksempler på kampskemaer, og der er eksempler på et udbygget kopsystem, så vejledningen er rimelig detaljeret. Vi lukker den, og nu går jeg i gang med at oprette et nyt stævne. Og jeg kan fx vælge at sige, at det er stævne her i Ballerup på Ungdom. Den siger så, at jeg skal oprette rækkerne, og det gør jeg nu. Og når jeg opretter rækkerne, så sker det i Excel-filer. Hver række har sin egen Excel-fil, så derfor kan der være ubegrænset antal rækker. Og titlen kommer mere over her, kan jeg se. Den foreslår selv titlen, og jeg skal give rækken et navn. Jeg siger herresingle, og det er uge 14. Og det er single. Og det står så også. Det gemmer sig under det navn, som jeg har givet her. Så nu får filen navnet HSU14. Som I kan se som standard, så er der ikke logo på de forskellige puljer. Men det kan man få, fordi man kan oprette sit eget klublogo. Og så kan jeg sætte det ind her. Jeg kan også vælge i konfiguration og sige, at den skal automatisk loade logoet, når arket starter op. Det gør man typisk, og så vil det ske fast hver gang. Nu er jeg klar til at indtaste spillere, og jeg kan så importere spillerne fra tidligere stævne eller hente nogle testdata. Det er almindelig import i regneark eller copy-paste, så det er meget simpelt. Hvis der er en person, der ikke kommer, så kan jeg lige slette vedkommende, og så er gået på 62 til 61 deltagere. Hvis jeg sletter endnu en, så kan I se, så skifter den til 60 deltagere, og nu kom der så lige en ekstra tilmelding, så kan jeg lige putte en ekstra på her, og angive eventuelt ratingtal, og så er jeg klar her, der er ingen sitning på ham, og så er vi klar til at starte stævnet. Jeg kan så vælge her og sortere, som jeg lige vil vise her, med de knapper, der er der. Jeg viser sorteret liste, og så sorterer den de tomme væk og så videre, og putter eventuelt vakanter ind, når der er brug for det. Nu kan jeg vælge at lave kop direkte. Jeg skal bare trykke på kopskemaet nede i højre hjørne, og når jeg gør det, så sker der det, at jeg lige kan komme til at der kommer der ned. Det der siger Dan kopskema direkte, og så er jeg klar til at afvikle i kop op til 64 deltagere, og der kommer kampskemaer ud, så stævnene kan gå i gang med det samme. De bliver dannet i PDF-format. Når så stævneresultaterne kommer ind, så kan jeg markere vinderne bare med fed skrift. Så markerer jeg her Jens er vundet, og så kan jeg gøre det tilsvarende af hvem der er vinder på den næste her, og det kan jeg så lige gøre
via en makro, bare for at vise som eksempel. Og nu er jeg klar til at danne næste runde. Det gør jeg så dansk skema anden runde. Og igen dannes der nye kampskemaer, som passer til anden runde. Og man kan så se, at de ligger så her i sin egen folder her, eller ark, hvor jeg har henholdsvis A og B. Og jeg kan se her, at det svarer til de kampe, der står i skemaet. Og nu er jeg klar til næste runde. Igen markerer jeg vinderne med fed skrift. Og så er jeg klar til at danne tredje runde. Den ligger her. Og på samme måde bliver der nu igen dannet nye kampskemaer. De til at printe ud, eventuelt sende til en anden PC, som har printer. Eller sende på mail, som den avancerede del kan. Så kan man sende til de mailadresser, der er, både med puljeskemaer og kampskemaer. Og så på den måde kan man eventuelt skrive resultaterne ind her, og så sige, at det blev 21-7, ikke 21, det var gamle regler, 11, 8 og så videre, eller sige minus 7,8,9,7 som resultater. Så det også står med i resultatet. Jeg kan så hver en tid udskrive kopskemaet, og så kan jeg bruge det til at hænge op, så folk kan følge med i, hvordan det går, og hvem der har vundet. Igen, det hele kommer som pdf-fil. Hernede kan I se, der ligger mine skemaer, som jeg nu har dannet, og de er lige til at printe ud. Der var mit kopskema. I stedet for at køre kop direkte, som jeg gjorde her, så kan jeg selvfølgelig vælge at danne puljeskema. Og det sker ved, at der nu har sagt, at der er 61 deltagere, der er 16 skemaer, der er 3 vakante, og det putter den så automatisk på. Nu bliver der dannet pdf-filer igen, eller de bliver sendt ud som HTML-fil, så brugerne selv kan taste ind på deres telefon i en webside, som så kan sendes tilbage til klubben, eller til stævneledelsen, således at man hurtigt kan få resultaterne lagt ind. Og der kan jeg se, at der er vakanter puttet på her, således at det kommer til at passe med antal skemaer. Og jeg er nu klar til at taste resultater ind, og det gør jeg igen ved at bare putte placeringerne på her, 2, 3, MP1 og MP4, og så fremdeles der nedad, og på den måde så er det hurtigt at komme videre til næste runde. På samme måde kan jeg også vælge at sige, at jeg vil hellere have 15-mands skemaer, så laver jeg 5-mands skemaer på samme måde lige så hurtigt, eller 6-mands skemaer. Lige snart skemaerne er dannet, så er vi i princippet klar til at starte stævnet. Og jeg kan lige prøve at hente nogle testdata her, så jeg kan se, at jeg har lagt ind her med, at nu har den lagt placeringerne ind. Og når det er sket, så kan jeg danne finaleskemaer, finalepuljer, hvor de etterne kommer fra de forskellige puljer op i sin egen pulje, og toerne derefter osv. Eller jeg kan vælge at gå til kopskemaer og danne kopskemaer, ligesom jeg gjorde i første runde. Så kan man f.eks. lave nogle finaleskemaer, så kommer de over i sin egen gruppe herover, og så kan jeg se, så ligger den herover nu, pulje finale, og så er nu de bedste ettere røget herover og klar til at printe nye holdskemaer ud. Kom pdf'en automatisk op. Hvis jeg nu efter det her også vil lave kop ud over finaleskema, så trykker jeg bare her, og så danner den automatisk kopskemaer, ligesom jeg viste før. Så på den måde så er det nemt at jonglere rundt med de forskellige måder at arbejde på, som også er vist i vejledningen. Håber, det bliver godt stævne, så held og lykke med programmet.